vi på Køge Nord station og skal til Sankt Anton. Det er meget fedt. Hvorfor glemte nej. Vi hygger derinde her i stop. Skal det sandwich? Det her det svenske. Ham der er helt vildt, så han sidder. Vi ser lige videoer ind nu. Vi skal være tilbage om 20 minutter cirka. Nej, der er over 10 timer igen, tror jeg. Velkommen til nattestoppet. Hold nu fucking kæft, mand. Det er kraftedeme koldt. Jeg går med derind. Klokken den er 12:30. Man er blevet syg af helvede. Og jeg har brugt så fucking mange penge på at tisse. Altså, det er så godt. 140 kroner sidste stop. Ja, vi kan lige... Ej, det dufter så fint. Har duft... Okay. Hej! Hej. Jeg elsker hende. Nej. Nej. Jeg har givet op, så nu laver vi en døgner. Sikkert. Lille skihål af Charlie Ski. Lyserød. Mamma Olivia. Mamma Olivia. Mamma Olivia. Mamma Olivia. Jeg vil ikke det her. Jo, du vil. Du bist so gut erzogen. Das ist nicht mal gelogen. Zu Hause bist du schüchtern. Så nu kører vi. Nej, jeg er så freaky. Du er bare klar til at blive tjekket. Jeg er uduelig. Mamma Olivia. Mamma Olivia. Mamma Olivia. Nogen ville nok mene, det var fucking miljø. Var der nogen, der fik mig et Charlie styrt? Var der nogen, der fik mig et Charlie styrt på video? I dag er det anden dag på ski, og vi har -2 i dag. Der er 2 mand nede lige nu. Men vi glæder os pisse meget, og vi håber, det bliver mega fedt i dag, og drengene er kommet, og vi skal feste så meget i dag. Vi har mistet Selma og Malou. Men vi håber, at vi fanger dem igen senere. Det kunne være fucking awesome. Else, jeg luffer på. Jeg vil fortælle, at jeg er på vej hjem fra afterski, og jeg er helt alene, og der er ikke noget. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan komme ned. Mor siger, jeg ikke kan. Altså, hvad gør man? Altså, det er sort. Ja, alle røv. So good.
weißer Strand, rein in den Flieger. Heute sehe ich dich endlich wieder. Warum jetzt? Du skal aldrig fortælle mig, at jeg larmer, når jeg sover. Noget, altså, det har jo ikke kostet penge. Jeg forstår det bare ikke, fordi naughty, vi har jo ikke gjort noget naughty. Det var helt væk.